Mads Doppel, stort tillykke med din nye kontraktforlængelse. Det er vel næsten en tidlig fødselsdagsgave for dig? Ja, det er jo fantastisk. OB har jo hele tiden været min første prioritet, og det er jo det, jeg gerne vil. Jeg har det helt vildt godt i OB. Fantastisk samarbejde med trænerstaben, ikke? Og klubben generelt, folk omkring klubben, hele truppen. Og jeg har fået opbygget en vis status efter de kampe, jeg har spillet nu, ikke? Og så jeg synes, at jeg er en værdig konkurrent til Esbjerg. Så det er fantastisk. Hvis vi kigger lidt på foråret, hvad er så dine personlige ambitioner for foråret og resten af din kontraktperiode? Jamen, nu og her, der er det klart, der skal vi ind i top 4. Og holde os der. En tredje plads, vi ikke gør noget, det er fantastisk. Men det er klart, det er det leje, vi skal ligge i. Det er det, vi skal stræbe efter, og det tror jeg også på, at vi kan. Vi har holdet til det, og jeg er sikker på, at vi kommer til at slutte der. Du fik jo rigtig flot antal kampe i efteråret her. Det må vel også være målsætningen for dig i foråret at holde fast? Ja, helt sikkert. Det var det også. Jeg får så den skade mod Esbjerg, som jeg er irriteret over, som man kan sige. Jeg havde en fantastisk personlig succes, og jeg synes også, at holdet fik succes. Så får jeg en skade, ikke? Og så kan man så sige, at det overskygger lidt af det. Men jeg er en fighter jo, og folk de ved jo, at jeg giver mig 100%, så jeg kommer hurtigt tilbage igen. Stort tillykke.